Lav et dab. Okay. Hvad hedder den der kendte streamer? Men hans navn, der er noget, der hedder Speed med i. Hvad hedder hans rigtige navn? Speed. Ja, det er rigtigt, har de. Okay. Hvem er hende der pigen med det kæmpe hår, som godt kan lide katte, som er på Netflix? Det er en tegnfilm. For børn. Hun har kæmpe krøllet hår, og hun kan godt lide katte. 3, 2, 1. Jeg kan ikke. Ja. Gå tilbage i køen, Okay, kom. Det er Espes tur. Esbe, hvad er 4 plus 4? 4 plus 4. 3, 2, 1. Hvad er 2 plus 2? Esbe, hvad er 2 plus 2? 4. Det er rigtigt. Okay. Det Melissa, hvad er min yndlingsfarve? Sort. Okay, nej, jeg har skiftet den. Men Nej, det har du ikke sagt til mig. Ja, det er rigtigt, men du får det. Det er fint nok, så det var min sidste yndlingsfarve. Okay, Hardy. Hvem er den superhelt, der er den stærkeste? Hul. Er det det? Ja. Jeg har faktisk ikke nogen idé. Videre. Sofia, hvem er... Hvad hed... Sofia, vi er ved at stille dig et spørgsmål. Hvem er... Hvorfor ser du så excited? Hvilken farve er Espes trøje? Gul. Okay. Esbe, hvilken farve er Sofias nederdel? Sofias nederdel. Ja. Lyserød? Ja. Melissa, hvilken farve er... Hvilken farve er... Min oldebukser. Nej. Okay, guys.